Godmorgen og velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu hjemme med Emma, hun har taget på arbejde, så voksen er ansvarlig er hun nemlig. Jeg skal til at lægge noget makeup. Jeg har lige redigeret dagens vlog. Jeg er sindssygt træt. I dag skal jeg ind til en bøjletandlæge, som der skal kigge på mine tænder. Det er helt godt kunne tænke mig at få rettet den der tand af kosmetiske årsager. Jeg har et mega fucked up bid. Der er ikke rigtig nogen tænder, der rammer hinanden. Så der er før nogle tandlæger, der har sagt, at det gider de ikke at pille ved, fordi mine tænder er så fucked up. Så nu bliver det spændende at se, om dem her de vil. Hola, Sultan. Nu står jeg og venter på bussen. Jeg har lige fundet ud af, at min mor hun er inde på hotellet. Og hun har lige ringet og sagt, at jeg bare skulle komme derind. Hun skrev besked, hvor er du? Lige det øjeblik, jeg gik ud af lejligheden. Og der er lidt dårligt vejr. Så har man fundet sin lille mor i en lille hotellobby. Kaffe. Kan jeg også få kaffe? Så har man fået verdens bedste kaffe her og en croissant på huset. Det er da hygge. Hvor kæft, jeg er i panik. Jeg kommer for sent. Jeg har mistet min mor på vejen. Og der var alt for mange klokken. Jeg kan ikke finde det. Jeg går her. Nå, jeg ved ikke om man kan se det, men jeg har været fucking ked af det. Og jeg kan lige forklare det bagefter. Nå. Men det er lige blevet trøstet af min mor. Nå, situationen var lige, at jeg stod på åben gade og var det ret presset over mit liv. Og så stod jeg lige ved siden af et vindue, så da jeg kiggede til siden, der bare stod tydeligt, mens folk lige sidder på en café og kiggede på mig. Nu vil vi køre ned en taxa. Fuck. Jeg fortæller og forklarer lige situationen på et tidspunkt, hvor vi ikke går på åben gade. For det er lidt underligt at snakke om noget, der påvirker en så meget, imens man går her blandt bilerne. Vi er opdateret senere. Så skal vi på Dale Valle. Der er to frokostbuffeter for 69 kroner. Billigt. Så er der budfødt, og jeg har taget frokostbuffet. Der er to for 69 kroner mandag til torsdag. Det er så nice. Så skal vi sgu med tog igen, hva'? Vi er meget berejst, så vi fik den endelig til at virke, den der dobbelt plus et eller andet fis. Come on, come on. Kom så, mamma. Fit. Hvad laver du? Jeg stavrer. Du var højt råbte du lige før. Jeg har ikke sagt noget. Åh, du skreg bare. Det mod, hun har sagt til mig flere gange i dag, hun synes, jeg lige er en hjemløs, fordi jeg går og slæber på så meget. Det er hende, der råber i baggrunden. Hun er halvdøv. Hvor skal vi hen? Kom mod, hvor skal vi hen? Herud. Jeg hører, hvordan hun råber. Nej, men det kan du da få det. Sådan fødselsdag. Jeg vil da købe sådan et par glas, så jeg har noget, så vil jeg øl. 2 B. Det her er på 2 A. Nok om den anden side. Cecilia, du ligner en hjemløs med alt det der. Du er sådan er pakket op. Tak, det har jeg hørt på hele dagen. Har du pitstop? Tankestop? Vi har været herinde før, har vi ikke? Jo, det var vores sidste. Så er der refill. Hold kæft, man. Prøv lige dyrk, hvor træt det ser ud. Jeg bliver altså så mega træt, men vi har også lige kørt i bil i 3,5 timer. Jeg kan godt forstå, hvis det havde været lidt forvirrende i dag, fordi at formålet var, at jeg skulle til specialtandlæge, eller nogen, der er tandlæger inden for Invisalign. Hvad hedder det? Invisalign? Et eller andet. Det er sådan nogle gennemsigtige skinner, du får på, og så kan du rette kosmetiske fejl. Jeg har de her to skæve tænder, jeg gerne vil have rettet ind. Jeg har lidt svært ved at snakke om det her. Jeg ved ikke hvorfor, fordi jeg skal bare fucking stramme min baller. Så min mor siger, heldigvis er det jo ikke noget, man dør af, det der sker for mig i tiden. Men jeg har nogle fucked up tænder. Jeg har virkelig været igennem så meget pis med mine tænder hele min barndom. Altså, de har rykket tænder ud, så de sagde, at jeg har for mange tænder. Så de rykket dem ud, så de sagde, at jeg har for lidt tænder. Da jeg var meget, meget små klasser, så hver frikvarter, så kom jeg over til skoletandlægen. Så havde hun en ispind, og så skulle hun sidde og lave 100 gange buk her, for at få mine fortænder længere frem og sådan noget. Altså, mit tandliv har virkelig været fucked up bøvlet. Da jeg så er 18 år, får jeg tilbudt togskinner og en kæbeoperation. Der får jeg videre, at jeg skal have togskinner på i 3 år, og jeg skal slutte af med en kæbeoperation. Er det noget, jeg har lyst til at få? Og for først så tænker jeg, hvorfor fanden tilbyder jeg mig det som 18-årig? Hvorfor fanden kunne jeg ikke tilbyde mig det som 12-årig eller sådan noget? Lige når jeg skal til at out and about og starte mit seriøse liv, så skal jeg rende rundt med togskinner. Det var godt nok lige en mundfuld. Det takkede jeg nej til, fordi at jeg ture simpelthen ikke kæbeoperation. Altså, jeg ture simpelthen ikke kæbeoperation. Nu gentager jeg lige mig selv, men jeg er ekstremt panisk for operationer. Måske mere panisk end gennemsnittet, fordi da jeg var yngre, der blev opereret, og der gik operationen galt, og jeg endte på en intensiv afdeling. En afdeling, man ender på, når man ligesom svæver imellem liv og død. Og der er ikke rigtig nogen, der vidste, hvad der skete. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvorfor jeg endte. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvorfor jeg ikke kunne tåle den der operation, eller hvorfor det var, den gik galt. Så jeg har jo hele mit liv gået i sådan en uvished, og bare været panisk for, om jeg en dag skal indlægge.
fix en dag, de skal opereres, en dag sker noget eller det, eller skulle være det samme. Så jeg tænkte bare, fuck, skal jeg igennem en operation og noget med kæberne? Nej tak. Altså sidst jeg blev opereret, der var kraften ved at dø. Så jeg får tilbudt togskinner og kæberoperation. Det var ikke kosmetisk. Grunden til, at jeg opsøger dem, jeg opsøgte i dag, det var fordi, det er min egen lyst til at rette noget kosmetisk. Da jeg får ikke tilbudt togskinner og kæberoperation, det er altså fordi, min mund er fucked up. Jeg kan ikke spise, jeg kan ikke tykke, jeg kan ikke sluge ordentligt. Altså, det hele, det er fucked up. Og jeg starter også med at sige, fordi jeg har opsøgt sådan Invisalign-bøjle-tandlæge før, hvor han sagde, jeg vil ikke røre din mund, jeg vil ikke gøre noget. Du bliver nødt til at have togskinner på, du bliver nødt til, altså, jeg kan ikke gøre noget kosmetisk ved dig, fordi det er altså langt ude. Det er måske 2 år siden. Så opsøger jeg så dem her i København, fordi de har fået sindssygt gode anmeldelser, de er sindssygt populære på nettet, og der er ikke noget galt med dem. De gjorde deres arbejde pissegodt i dag. Og hun begynder også at forklare om det, hende jeg kommer ind til, og jeg siger sådan, prøv her, jeg tror, du bliver nødt til at tjekke mine tænder først, fordi jeg har et meget, meget kompliceret bid. Og så siger hun, det kunne godt være, at jeg så skulle tjekke dem, inden jeg begynder at fortælle om det her koncept i en halv time først. Siger, ja, tjek du bare mine tænder. Hun åbner munden på mig og kigger ned, og så er hun sådan, ja, jeg finder lige noget assistance. Jeg skal lige have en anden til at vurdere det. De bliver så hente en rigtig tandlæge, eller så ved, en overordnet tandlæge, en der kan noget mere, og han kigger på det, og han er bare sådan, hvad fanden sker der her? Der skal sgu mere til end det her. Vi kan ikke gøre noget for dig. Det vi kan gøre, det er simpelthen, det strækker ikke nok. Den er helt galt inde i dit mundtøj. Og mit smil er jo fint. Jeg har en skæv tand der. Det er noget, man kan leve med. Og hvis jeg gør sådan her, så ser livet, og det ser jo sødt, og det ser pænt ud. En rigtig lad. Der er fucking ikke nogen tænder, der rammer hinanden. Altså, prøv at høre. Jeg har lukket mund nu. Er I klar over, hvor svært det er for mig at spise? Er I klar over, hvor stor en fucking frustration min mund er for mig hver dag, altså? Og jeg bliver bare så fucking ked af det, og jeg tror, det der sådan ærger mig, det er, for fanden skal det altid være så bøvlet for mig? Og nu ved jeg godt, nu bliver det lidt sådan en klynke fucking historie for mig lige nu, fordi jeg har brugt hele min barndom på mine ører. Der var en pisgave med mine ører. Jeg blev opereret, lagt dræn, fået suget ud, været narkose 600 millioner gange med mine ører. Så kom jeg over i folkeskole, så brugte jeg så meget krudt og energi på tandlæger og tandudtrækninger og jeg ved ikke, og pis og papir. Men så blev jeg teenager, og så fik jeg en fucking skulderskade, og så har jeg brugt så mange penge og så mange timer på kiropraktor. Og jeg føler bare, alt fucking foretager mig, der er hele tiden noget galt, og jeg bliver frustreret. Jeg vil jo gerne have det fikset. Jeg vil jo gerne have det ordnet. Jeg opsøger folk for at få det lavet. Jeg opsøger kiropraktor for at få lavet mine skulder. Jeg opsøger tandlæger for at få lavet mine tænder. Men det hele er bare sådan. For eksempel med min skulder, der sagde min kiropraktor også, hold da kæft, mand, det har du gået med i alt for lang tid. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan lave. Hvor jeg var sådan, jamen det er min fucking læge, der sagde, at der ikke var noget galt. Det er grunden til, at jeg har gået med det så lang tid. Det hele, det er bare sådan. Og så er det derfor, jeg bare brød sammen, fordi jeg bliver så frustreret, fordi jeg tager hele vejen til København. Jeg opsøger en tandlæge og siger sådan, hey, hvad så? Jeg ved godt, mit smil, eller jeg ved godt, mit tandsæt er fucked up, men kan ikke bare kosmetisk rette den her tand her. Jeg er ligeglad med, om jeg ikke kan tykke. Nej, det kan vi ikke. Det hele, det er bare et stort krat, og de er bare sådan, hvorfor er der ikke nogen, der har sagt noget i folkeskolen, eller hvorfor er der ikke nogen, der har gjort noget? Og jeg bare, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er nogen, der fucking reagerer på noget som helst, når det er i tide. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg ved bare, jeg er frustreret. Jeg ved bare, at jeg hader at snakke om de her ting her. Noget, der gør mig pisseked af det, det er at snakke om mine skuldre, fordi det er en kæmpe belastning, og det er et kæmpe irritationsmoment i mit liv, fordi det gør ondt 24/7, og noget, der irriterer mig, det er at snakke om mine tænder, fordi prøv at overveje, at du aldrig nogensinde kunne tygge dit mad. Altså, jeg kan fucking ikke tygge spaghetti, jeg kan ikke tygge rucola, jeg kan ikke tygge tang rundt om sushi. Der er nogle ting, jeg ikke kan æde, fordi jeg kan fucking ikke tygge det. Altså, I skulle bare vide, hvor mange gange min far, han er blevet nødt til at trække pasta ud af munden på mig, fordi det bare sætter sig her, fordi jeg ikke har tykket over. Det er en fucking belastning for mig, og jeg bliver bare ked af det, fordi jeg prøver virkelig. Jeg er altid opvokset med, at hvis der er et problem, så kan det løses. Der er altid en løsning på alting. Og når man så prøver i her, at finde en løsning, man prøver at opsøge en løsning, man prøver at gå åben imod en løsning, så er det bare, føler bare nogle gange for mig, der er ikke bare sådan, ja, det gør vi lige. Det er altid et fucking Mount Everest, et eller andet, der står. Hallo? Hallo? Ej, der er noget, der faldt ned. Men jeg føler altid, at man åbner en dør, og så er der bare en kæmpe bjerg, der skal bestiges. Og det kommer bare pisse i tid. Det kommer pisse i tid, at jeg ikke bare, ja. Så jeg bliver træt af, når alting er så bøvlet hele tiden. Jeg ved ikke, jeg tror det her, det lyder mega klynkeagtigt. Men det gør mig sgu ked af det. Det gør mig ked af det, fordi det er ikke den første tandlæge, jeg opsøger for at få hjælp. Og nogle gange selvfølgelig er det frustrerende, for jeg ved bare ikke, hvem jeg skal snakke med. Altså, og det gælder flere ting. Det gælder mange ting. Altså, hvis man fucking er et ungt menneske, man tænker, okay, jeg har en skulderskade, hvem snakker jeg med? Hvem siger jeg det til? Der er satme så mange ting, når man sådan er ved at springe ind i de voksnes række, man ikke aner. Også bare, da jeg blev 18, så skal man jo selv opsøge en tandlæge. Jeg har ikke været til tandlæge, siden jeg var 18, udover de tandlægebesøg, jeg selv har opsøgt. Fordi der er fucking ikke nogen, der har fortalt mig, at jeg selv skal opsøge min tandlæge. Fordi alle mine venner, de siger, at de bliver kaldt til tandlæge en gang om året. Jeg var sådan, jeg er ikke blevet kaldt til tandlæge, siden jeg var 18. Og jeg er så 24 nu. Ej, der er mange ting, og det her, det tager alt for lang tid, det tager overhånd.
men det var det, der skete. Det var, at jeg ligesom fik et afslag igen på at få rettet mine tænder. Eller jeg fik ikke et afslag, jeg fik bare at vide, at det var meget, meget, meget mere kompliceret end som så. Og jeg højst sandsynligt skal igennem en kæbeoperation. Og jeg tror, at det der gør mig fucking ked af det, for jeg er fucking panisk. Jeg hader ordet angst. Jeg hader ordet angst, fordi jeg synes, folk de bruger det for meget, og man kan fandme erstatte det med, at man er bange. Fucking bange for en operation. Det er jeg. Jeg er ikke angst. Jeg er bange for det. Virkelig panisk, og jeg er bange for, at på overvejelse lige sidst, jeg blev opereret, der var jeg kraftedeme ved at dø. Ej, hvor det tog det bare en negativ drejning. Puh, fy for det eller. Halløj! Hvad så, gutter og gutinder? Skal I lige lidt tilbage? Ups. Jeg tænker, om I lige skulle se, hvad jeg endte med at købe. Jeg købte nemlig 2 t-shirts. Der var sindssygt tilbud ind i Urban Outfitters. Der var halv pris på sindssygt mange ting. Men så var der halv pris. Nej, der var ikke halv pris. Der var udsalg på sindssygt mange ting. Og så var der halv pris af udsalgsvarerne. Så det vil sige, ting, der i forvejen var sat ned, der var halv pris på deres nedsætning. Giver det mening? Jeg købte en t-shirt til mig selv. Den her lyserøde t-shirt, den er totalt oversize. Jeg synes, den er lidt for stor, men det er en medium oversize. Og der står så med blå skrift, og så er der en masse blå skrift her, men jeg synes bare, den var fed. Den var sat ned, lad mig lige se. Normal pris 315. Sat ned til 120, og så var der halv pris af nedsætning, så jeg gav 60 kroner. Plus jeg fik 10% på hele mit køb, fordi jeg signede mig op til et eller andet. Jeg sparede så meget. Og så købte jeg den her til Gurli. Der står bare LA Daydream. Det er fordi, vi har jo været i LA sammen, og ja, når der står LA, så bliver jeg sgu nødt til at eje det. Så fik jeg købt et par Dr. Martens, eller det er jo faktisk min fødselsgave. Jeg har de andre til at lægge derom. Dem jeg fik i fødselsgave, de var foret, og der var ikke en gul syning, det var en sort syning, men jeg synes, de her de er så meget federe. Det er den tynde, læderagtige look. Man kan få nogle, der er mere sådan tyk og stiv læder. Men der er det sådan en tynde, Pippi Langstrømpe-agtig ting. Jeg synes, de er sygt fede. Og så fordi på hele min ordre sparede jeg 10%, så jeg sparede over 100 kroner på dem her. Deres pris var 1.360 kroner for dem her. Og så sparede jeg over 100 kroner, fordi jeg fik 10%. 10%, det må jo være måske 136 kroner. Så det var det, jeg købte. Så skal jeg bare lige have byttet de andre, så det her, det er jo faktisk en fødselsdagsgave. Og i morgen har mig og Gustav 5-årsdag. Det er lidt noget pis, fordi vi skal i Lalandia. Jeg kan jo ikke rigtig tage hjem med i Lalandia, så det bliver lidt, underligt, hvordan jeg lige får filmet det. Det er jo en daily vlog, så det er jo, hvad jeg laver om dagen. Så den må jeg bare lige kapere. Puh, er det crazy, alt det der drama, der sker med Khloe Kardashian og Jordan. Jeg prøver lige at filme af det. Nå, klokken er ikke så mange, klokken 8, men jeg tror, vi lukker ned nu, fordi jeg skal i morgen i Lalandia, og jeg skal redigere den her inden Microsoft 5-årsdag. Woo! Så jeg vil bare sige, jeg håber, jeg har nyt at se videoen. Jeg har nyt sindssygt meget at lave. Den til jer. Smid en like, hvis I kunne lide den. Abonner, hvis I har lyst til det, så er der også mulighed for at følge mig på sociale medier. Siger like smart, det vil stå ned i beskrivelsen, hvis det er. Og så er der gerne tilbage at sige, jeg håber, at vi ses på den anden side, eller i min næste video. Hej!